Radikale Venstre bakker op om velfærdsstaten. Det er et vigtigt redskab til at modarbejde ulighed og undgå social udstødelse. Der skal være begrænset adgang til skoler og hospitaler. Disse skal finansieres af skatter og på fast ejendom og på forbrug af natur og ressourcer som olie og vand. Staten skal også have en sund økonomi. Politikerne må derfor ikke påtage sig gæld, som vil undergrave de kommende generationers økonomiske muligheder. Ja, hvem er det? Jeg er Abdul, jeg vil gerne ind i Danmark. Ved du hvad, din klamme nævn? Skriv med dig. Du kommer ikke ind i Danmark. Stop! Jeg er det for de radikale venstre. Nu åbner jeg døren for indvandrere, så han kan komme ind i Danmark. Ja! Det radikale venstre er et socialliberalt parti, som tror både på det enkelte menneske og på et stærkt fællesskab. Et samfund kan kun fungere, hvis borgerne føler sig forpligtet over for hinanden, og mennesker udvikler sig i samspil med andre. Derfor må den økonomiske og sociale afstand ikke blive for stor. Flest muligt skal kunne klare sig selv, men de, der ikke kan, skal have hjælp. Stop. Hos de venstre radikale går vi ind for miljø, så du skal lige samle lidt op til det er godt for miljøet. Ja. Vi har spurgt nogle borgere i Danmark, hvad de stemmer til valg. Vi stemmer radikale venstre. Vi samarbejder med dem, der vil. Du skal tage ansvar. Vi lytter før vi beslutter. Vi tror på fremtiden. Ja. Jeg er i gang. Forfra. 3, 2, 1, kør. Ja, du skal åbne døren, din knold. Okay, prøv lige stop. Ja. Radikale Venstre er et socialliberalt parti, og partiet tror både på det enkelte menneske og et stærkt fællesskab.